Der ligger rigtig mange ting i videndeling. Der ligger dels det, at jeg tror reelt folk godt vil videndele. Men mange sidder også med deres små børn, deres små projekter, som de synes er det bedste. Og selvfølgelig vil de gerne ud med det, når projekterne er færdige osv., men undervejs kan det godt være svært at give noget videre. Og det er jo fordi der også er konkurrence på området, må man sande. Så der er rigtig, rigtig mange ting, der spiller ind i forhold til det her, om der sker en reel videndeling. Konsekvenserne af manglende vidensdeling, det er, at man opfinder den dybe tallerken igen og igen. Man kommer til at begå mange fejl, og der er rigtig mange projektmidler, som bare bliver smidt ud i den blå luft.